En usædvanligt varm maj har ikke kun været god for solbadere. Den har også været god for producenterne af øl og sodavand, der kan mærke, at mange vil slukke tørsten i solen med boblende drikkevarer. Men den øgede efterspørgsel har også en slagside. Der mangler nemlig kulsyre i Europa. Det bekræfter Carlsberg over for DR. Den danske storproducent slipper billigt i første omgang, da Carlsberg Bryggeri i Fredericia er selvforsynende med CO2. Så heldig er man dog ikke hos Skafte Øl og Vand, der blandt andet leverer fadølsanlæg. Læs også, ølkrise lurer, bryggerier mangler CO2, der har været mangel på CO2 den sidste måneds tid eller mere, siger Peter Skafte, som er ejer af distributionsvirksomheden. Indtil videre er det lige gået, men det er lige med HIV og sving, siger han. Under pres ud over den øgede efterspørgsel i varmen peger Carlsberg på, at lukninger på grund af vedligeholdelse hos mange kulsyreproducenter i Europa er med til at skabe et problem med at levere CO2 til brygning af øl og produktion af sodavand. Hos Peter Skaftes virksomhed mærker man presset ved, at leveringerne fra udlandet er mindre, og ventetiden er længere. Det betyder, at vores lager er på et absolut minimum. Der er nogle dage, hvor vi må vente med at levere til den næste dag, men der er ikke nogen steder, som decideret har manglet, siger Peter Skafte. Læs også, flere rekorder i dette års maj måned. Han forventer ikke, at travlheden stiger, men den uvisse situation omkring leveringerne fra udlandet giver grund til bekymring. Vi ved ikke, om det bliver et problem i næste uge, siger han. Det er absolut ikke særlig behageligt. Også hos Svaneke Bryghus mærker man, at kulsyreproducenterne i Europa er presset. Vi har fået brev fra dem, så vi håber, at det bliver reguleret, inden vi kommer ned på minimum, siger Daniel Barslund, administrerende direktør hos Svaneke Bryghus. Han forventer dog ikke at mangle kulsyre, da deres bryggemetode kræver væsentligt mindre kulsyre end den gængse metode, fortæller han. England kan løbe tør for øl og kylling, mens det engelske fodboldlandshold ved det igangværende VM har givet landsmændene grund til at skåle. Kan der være flere grunde til at se glasset som halvt tomt, når det kommer til kulsyrekrisen? Den kan nemlig resultere i tomme glas og tomme kølediske. England er særligt hårdt ramt, fordi der blot er en enkelt stor britisk producent, der leverer kulsyre i øjeblikket, beretter blandt andet BBC. Manglen på kulsyre risikerer at have en kæmpe effekt, lyder det fra de britiske kyllingeproducenter. CO2 bruges nemlig i stort omfang til at aflive slagtekyllinger og til at forlænge kødets holdbarhed. Derfor har producenterne ifølge The Guardian advaret om, at over halvdelen af forarbejdningsanlæggene risikerer at lukke ned inden for få dage. Læs også, Sundhedsstyrelsen og Danske Gymnasier vil have mindre druk hos den engelske barkæde Velperspons, som har næsten 1000 afdelinger, lyder meldingen, at man forventer en større udfordring. Der kommer uden tvivl til at være et problem, der ikke kun vil ramme Velperspons, men alle bare, lyder meldingen ifølge The Guardian. Ifølge Margot Neal, som leverer øl til 700 engelske værtshuse, oplever han stor bekymring og forsøg på at hamstre de dyrebare kulsyreflasker. Jeg har haft så mange opkald, at jeg allerede har måttet oplade min telefon 2 gange inden kl. 10 om formiddagen, siger han til BBC.